Det bliver lige herinde. Det er så fint. Ja, det er godt. Det er godt nok. Men det er fint at stå her. Ja. Prøv at se havre, eller hvad? Det der vi stribe, det er strømskatter. Det er for, hvor strømmen den render der, sammen med retten som vinden. Ja. Ja, så giver det lige striber. Hvad siger du? Ja, så giver det striber. Ja, ja. Ja. Nej, det giver, så er det helt jævnt de steder. Ja. Hvor strømmen har samme hastighed som vinden har. Okay. Hvor er det værre? Der er mild østen vind i øjeblikket. Ja. Og så er derfor strømmen der regner samme retning. Ja. Ej, det er meget stille, hvad er det ikke? Ja, det er helt stille. Det er sjældent stille. Ja. Ja. Hvad? Det er sådan hænger lidt herude. Ja. Vi kan da lige komme tur med rundt, hvor du nu er her. Ja. Ja, på grønlandskanten. Ja. Har du taget billeder, Claus? Det er vigtigt. Ja, ja, ja. Ja, det var igen. Det er rigtig fint. Står der en overgrund, der selv sagde det her? Ja, det har jeg. Ja. Sejlen i båd og motorbåd, ja. Står op i tårnen med siden. Ja, motorbåd, det er ikke. Det er man for. Det var der med at komme op. Ja. Ja, det er lige. Ja, nu er det godt, at vi skal med her. Ja. Ja. Prøv lige at holde fast i det. Ja, så står der noget. Lad os holde fast i det her. Det er det her med det. Hvad er det, Katrine? Hvem er det, Katrine? Rasmus! Rasmus! Følges med mor, ikke? Du skal følges med mor. Ja. Det gamle fyr dernede, så ser jeg lige med det. Ja. Nå. Det var gamle gasfyr. Nå. Og det der, det er fyrmesterboligen. Okay. Det er altid bolig der. Der er både kælder og alt muligt. Der er simpelthen så lækkert. Fint badeværelse, altså virkelig flot gulv inde. Det er virkelig moderniseret. Okay. Det er det lækkerste top af lejligheden. Men så har træerne været lidt lavere dengang, hvor de brugte det der? Ja, ja, der var ingen træer på Øresund dengang. Nej. Ja. Men det er en fantastisk bolig. Men så har jeg det her Aalbæk, har jo også Aalbæk før, men har jo sådan skrivet med at få en kone her, men med den bolig, så er det nok for muligt. Nå, ja. Ja, det er også sådan lidt kæmpe. Nå, ja. Ja, det er det. Det er det, vi kan bedre med, det er det, vi kan bedre med. Ja, vi står her.